Kultur på tur er en del af Spektakelfestival, en ny børnekulturfestival for, med og af børn i Randers. Med Kultur på tur sætter vi kunst og kreativitet på skoleskemaet. Vi tilbyder pædagoger og lærere inspiration til, hvordan de kan arbejde med professionelle kunstnere i deres undervisning. Projektet tager sit afsæt i, at kunst har en kvalitet i sig selv, og at børnene kan lære meget af de teknikker og redskaber, der bliver brugt i forbindelse med udviklingen af et kunstværk. I 2016 er der blevet lavet 6 undervisningsforløb, hvor de professionelle kunstnere sammen med børnene har udviklet en teaterforestilling med afsæt i deres værelser, deres hjem. Der er blevet komponeret musik, der er blevet skrevet sange, der er blevet digtet eventyr, og der har været en refleksion over national identitet, og børnene har indgået i designprocesser med byens butikker. Jeg havde besøg af 5. klasse fra Kristrup Skole her i Randers, og så lavede vi den her vinduesudstilling, som I kan se bag mig, i samarbejde mellem butikken og børnene, som havde det parameter, at de skulle lave det ud fra genbrugsmaterialer. Kultur på tur giver lærere og pædagoger ny inspiration og nye kompetencer, og det giver dem også en mulighed for at se børnene i en ny sammenhæng. Arbejdet med kreative processer styrker børnenes færdigheder, deres koncentrationsevne, deres mulighed for at indgå i sociale sammenhænge. Og så er det selvfølgelig en kæmpe oplevelse at stå foran et så stort publikum. Hvad liker du at spise til morgenmad? Slik? Det skjønner jeg veldig godt. Jeg kunne ikke mærke min mave. Så kom der bare 3 klasser og forældre og alt muligt. Jeg er jo bare blevet spurgt af Randers Kunstmuseum, om jeg ville gennemføre sådan en workshop med 2. 4. klasser, hvor emnet er national identitet. De har været helt fantastiske. De har virkelig bare taget bolden op og løbet afsted og arbejdet meget intenst og entusiastisk med emnet. Det har været rigtig sjovt, for vi får lov til at udtrykke vores følelser gennem maling. Jeg har lavet et bryllup med en rød løber og noget græs, og så en kirke, som min ven Nana har hjulpet med at lave. Det er absolut ikke sidste gang, jeg skal arbejde sammen med en kunstner på den her måde. Det har børnene glæde af, og det har vi voksne glæde af. Ja, det kan jeg godt bruge til et eller andet. Så den tager jeg lige med. Der er 2 eventyr, vi har lavet, hvor det var pigerne, der lavede Klodshans. Og så bagefter så var det så drengenes tur. Så lavede vi et helt nyt eventyr, som handler om dragen i Mellerup. Og så kom de jo her og mødte Klodshans udenfor og prinsessen her indenfor. Og så spillede vi først det ene stykke, og bagefter så snakkede vi om det eventyr, som de havde skrevet. De er jo altid skønne og entusiastiske og er med, for det er jo en leg, og man leger hele historien ind. Så de er bare helt med. I Kultur på tur medvirker 6 af byens kulturinstitutioner. Randers Egnsteater, Randers Kammerorkester, Randers Musikskole, Randers Kunstmuseum, Randers Bibliotek og Remida. I år er der blevet produceret en teaterforestilling, 2 koncerter, en klassisk og en rytmisk. Der er blevet digtet eventyr, og der er blevet lavet en kunstudstilling, og så er der blevet produceret designprodukter til butikkernes udstillingsvinduer ude i byen. I 2017 laver vi flere kultur på tur forløb hos dagtilbud og skoler i Randers og Opland. Produkterne, der kommer ud af det, præsenteres på Spektakelfestival, der foregår fra den 8. til den 11. juni 2017. Der vil være teaterforestillinger fra ind- og udland, kunstinstallationer, koncerter, workshops.
Det bliver super sjovt. Kom ned og vær med.